Oh nein. Oh nej, please, at det ikke bliver præcis ligesom sidst. Please, at de har gjort et eller andet ved dem, så det ikke er det samme. Åh nej. Tak, det vidste jeg godt, jeg havde fået allerede, så, men tak. Member benefits. What? Altså, hvis det er nogle nye styles, er det ikke? Jo. Som... Ja, yes, så fedt er de egentlig heller ikke. Hvorfor har hun sådan en dum mask på? Hvad fuck er meningen med det? Nå, okay. Ja, dem havde jeg regnet med, at det var lidt federe, end det var. Men det... Ja, så det der, alt muligt. Sådan. Naruto er kommet. Jeg har aldrig set Naruto, så jeg ved ikke lige, om det er noget, jeg kommer til at købe. Det tror jeg ikke, det er, for jeg kan ikke lide de her anime... styles her. De siger hvor man ikke lige så meget. Det er batteri. Nå, det er nok ikke. Eller den... Jeg ved ikke, hvad det er. Så er der et eller andet her også. Ja, jeg kender ikke nogen der mere. Så det er ikke noget, jeg kommer til at købe. Men der er dem her. Som vist også er... Sådan et mythic item, der kommer nu. Som jeg har forstået på det hele. Nogle emotes. Der har også en dum effekt, som jeg ikke gider. Ja, det er nok ikke lige sådan noget, jeg ikke gider. Jeg kommer til at købe noget der. Super. Ja, men der er mange, der hype på det. Det er også fair nok. Hvis man har set serien, så er det sikkert mega nice. Hvis der kom Pokémon, så... Var det lige mig? Wait, det lavede om det her. Okay, jeg må lige finde et fint outfit. Og så må vi lige komme ind og kigge på, hvad der er sket. Og lege med det der nye mythic item forhåbentlig. Hvis vi kan finde det. Ja, lad os bare komme i gang. Har vi lige også buffet combat-pistolen, har jeg læst. Hvordan præcis? Det ved jeg ud fra det damage, måske. At den gør mere, eller... Jeg ved det ikke. Og så har de tilføjet en... Jeg ved ikke, om de har tilføjet nu, men jeg læste på Twitter, at det er en ting i hvert fald, at der skulle vist komme en grøn combat shotgun. Så ja, det er lidt ærgerligt, ikke nu her, jeg skulle lave den der dumme challenge, så jeg skulle finde en shotgun. Men ja, hvad der er noget om i midten? Det skal vi også se på. Der kommer en kæmpe pyramide! Jeg ved godt, jeg er kedelig, men jeg lander ikke derinde, fordi altså... Det er jo ikke mats. Man kan ikke bygge nogen, eller man kan godt bygge, men det er ikke mats. Så ja, vi lander et andet sted, så kommer vi derind og kigger. Det er meget med os. Ja, det er i hvert fald meget med mig. Jeg tror, det er... Ja, det er lige mig. Jeg tror, det er sådan lidt Batmerang-agtigt. Uden at vide det helt præcis. Også for, at de skader lidt mindre, tror jeg. Jeg tror, at skader Batmerang ikke... Det var skadet de. Det skader 50. Jamen, hvad de skader vist. 35, sådan som jeg har læst. Nå, ja. Ja, okay, den er her nu. Okay, fedt. Så den er jeg gået lidt efter i så mange games. Så, yep. Det var bedre. Den skal ikke også på bygninger. Okay, det var ikke det, der mening. Hvorfor gør den sådan? Okay, det var antiklimatisk. Så den kaster, der er sådan noget homing-ting på, er jeg ret sikker på. Så den... sigter automatisk efter en anden spiller, ja. Som jeg skød ovenpå, så... Og ikke der, den sigtede. Good to know. Ramte han lige sig selv med en firefly. Jeg bygger alle de forkerte steder. Jeg kan simpelthen ikke forstå, hvad de har gjort ved combat-pistolen. Jeg kan ikke se, at der skal være nogen forskel overhovedet. Det er også kister. Nice. Det gør de i luften. Så går vi efter ham. Det var lidt en waste, det der faktisk. Skulle de nok rigtig big shield, dog. Nå. Ja, det er jo ikke fordi, det er spændende herinde stadig, ikke er det? The Pyramid. Kan man... Ej, det kan man ikke. Okay. Så hun er stadig der... Jeg er virkelig skuffet over, hun ikke på en eller anden boss. Okay, hvis der ikke er mere herinde, så vil vi godt gå væk igen, fordi... Ja, I er ikke fighter. Så må du må lade mig være. Altså, de virker... sådan semi, synes jeg, men...
Det er jo ikke fordi, det virker sådan OP. Jo, altså det der med, hvis der er sådan noget, der er sådan en homing-effekt på. Sådan hjemsøgende missil, der bare... Men... I don't know. Og de skader mere, og man kunne kolde 6 stykker af dem. Man kan ikke nakke en, der har fuld HP, hvis man bruger alle 6. Kan man? Det kan man godt. Okay, kan man lige. Big mess. Har de nakket dig? Nej, de har solgt. De har købt alle sammen. Nå. Så ja. Det bliver så ikke i dag. Eller, det er ikke lige nu, hvorfor. Det er lidt akavet. Det er faktisk 3. Hvad har jeg gang i? Ja. Vi kan lige få de dumme ting overstået med det samme. Det er super. Hvorfor er det en ninja lige når han har lavet? Ja, okay. Jeg kunne bare shockwave ud, men jeg tænkte, så gemte dem heller lige gennem. Jeg havde kun 4 shockwaves. Der kommer ikke til at ske noget der. Og det er endnu mere dumt igen, det er, at der er vand ned under. Jeg kunne bare hoppe ned og lande i det også. Men ja, i stedet for så gør jeg, som jeg gjorde. Som... Ja. Super! Nå, nu er det ikke nogen sted, vi skal hen, jo mere. Ud af de der mechs, dem forstår jeg stadig ikke. For jeg har ikke hørt eller set nogen på mappet, eller... Noget smelt. Det er også bare, de slet ikke er der endnu, man først skal funde dem. Bare så man fik den der trailer, så tænker jeg, så må de jo være der. Hvor er jeg hovedet på vej ind? Herovre. Jeg ser simpelthen folk, der, hvor meget er den her egentlig op allerede. Nu er jeg så lidt nysgerrig. Allerede 5%! Ja, det kommer ikke til at ske. Eller jo, det gør det, men de får ikke nogen af mine penge. Det er jo set, det er klart. Og den er guld. Okay, så kan man sgu godt forstå, at han løber rundt med den. Jeg vil lige fuck af, eventuelt. Nej, det er der. Det er så også med ham, men altså. Han kom i en third party, sådan. Ja, så lad være. Ja. Folk, de er jo crazy. Han har da fisket ham her. Min stedsans nogle gange ikke. Løber rundt til der. Den er så dårlig. Det burde jeg blive lidt bedre til at lige huske, hvor fanden jeg har været henne. Kom foran så. Yep, selvfølgelig foran den første par, inden jeg når at sætte. Spammer trappen. Det må man ikke. Nej, den får han. Det er klart. Excuse me? Spil! Hvorfor hader du mig? Altså hvad? Det er fordi Ninja ikke spiller sådan meget Fortnite mere, at du så bare hader på mig, eller hvad? Spil. Det er ikke okay. Not cool. Og det har de vel ikke prøvet før, det er det. That's a new one. Jeg skal lige, jeg har spillet 3-4 games nu. Og det er først nu, jeg ser, at der er sådan en bandana rundt om bussen. Ja, altså, mit falkeblik, altså det opdager alt. Jeg tænkte det nok. Det var fandme smart, det der. Det snød mig lidt. Det gjorde det. Fuck. Men ikke nok. Ej, det var faktisk... Det var sneaky. Well played. Jeg tænkte faktisk, om det var en bug. Ja, den var død, men ikke rigtig var død. Men så kunne også ikke engang begynde at bevæge sig, at den ikke kunne følge med. Det var... Ja.
Sjov idé. Meget sjov idé. Hmm. Med et please stjæl dans. Nå ja, ja, det var nogen, der skrev, at Big Chess, de er der, men de er der ikke. Altså, jo, de er der, men man kan ikke se, det en Big Chess. Så for eksempel, det var en helt normal chest, men jeg smadrede den. Jeg fik en guldskør, jeg fik 2 gange healing, så det er fordi, det var en Big Chess. Jeg bare, ja, jeg ved ikke, om det er en fejl, at de har fjernet deres udseende. Men det har de. Ja, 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 ja. Fuck. Jeg rammer mig selv nu. Så kan jeg lide mig. Han er en gang væk. You are not getting away, my friend. Jeg forstår ikke, hvorfor med at få de der inks der. Fordi jeg har unlocket alt, og jeg har 2000 ekstra af dem, og de bliver med at poppe op, når jeg er færdig med gamet, men jeg kan ikke bruge dem til noget som helst. Jeg kan godt tage sådan en limit på dem. Fordi det var en sjov idé, men det er bare lidt træls, når man ikke kan bruge dem til noget mere, men bare ved med at få flere af dem. Hvis den der er fuld rocket, så bliver jeg irriteret. Det har den. Jeg gik allerede med at reload min. Den er så længe, for jeg tænkte, så finder jeg en ny, som jeg kan skifte ud. Og så finder jeg ikke en, så reloader den, så går der et minut. Så finder jeg en. Oh fuck. Hun er jo maniac, hende der. Ja, du der vil gerne sætte den, det kan være. Igen. Igen, hvorfor sætter den ikke? Det er anden gang, jeg dør, fordi at jeg spammer den der, og så får de væggen. Jeg tror da, jeg satte den over mig, og det gør jeg ikke engang. Okay, jeg skal lade mig sætte dem i fights, kan jeg godt mærke, fordi altså, man kan få væggen, når man sætter dem. Så man skal vente til, man er 100% sikker. Så skal vi gætte på hans alarm der? Jeg vil gætte 12, måske. Også ham der. Hold da. Ja, der er faktisk nogle det er nogle toxic spillere, der er her. Der. Hold da. Så kommer jeg der lige her. Er der blevet købt op? Det er der i hvert fald. Det skal jo. Ui, mange! Ui, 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 ui. Det vil vi gerne. Rigtig mange, faktisk. Jeg er ude fra, at de har købt alle sammen. Fordi. Ja, okay, så man kan vel købe 4 gange 3, I guess. 12 styks. Jeg kan en shotgun. Skal vi have den. Måske lidt waste her, men jeg vil ikke søge. Så vi gør lige sådan der. Så der brugte vi rigtig mange af dem. Så har vi stadig 4 tilbage. Jeg kan ikke lige dø. Ikke gå i lobbyen igen, det gad jeg ikke. Hvorfor kommer folk bare så nemt ind? Jeg er også ked af at sige det. Fordi jeg godt kan lide dem, men det er på det side af Shockwave Launcher, de skal væk igen. Jeg glæder mig til en ny sæson. Jeg må meget gerne være der som et mythic, som sådan kan være 1 eller 2 af måske, men ja, altså så skader jeg hende, så skader jeg en 150 eller sådan noget med en blå pump, og så kan hun shockwave væk, og så kan hun komme tilbage med fuld HP, vi kan komme efter hende, og så ja, det er sgu lidt frustrerende nogle gange, det må jeg indrømme. Godt mærke, i dag er ikke min vindingsdag, men det er okay. Altså, I kan miste grine af mig, der laver dumme ting, folk, altså ja, altså den der, hvor jeg løb ud over kanten, det er jo ikke min skyld. Det er jo bare spillet, der bokker og får mig dræbt, altså det er jo træls. Men der, hvor jeg så vælger at gå ned for en build fight ude i zonen,
rundet på 7 HP, og ja, den var ikke god. Det indrømmer jeg gerne. Vi har fået kill med dem. Og ja, altså, udenbart jeg godt lide dem, fordi de virker ikke sådan tyndere i OP. Jo, altså jo, det er de. Hvis man har 6 af dem, kan de nok godt være frustrerende. I hvert fald offspawn, når man kan have nogle mats. Men når du først har mats til at bygge den af, altså så er den jo ret ligegyldig, for den skader 200 på bills eller sådan noget. Altså en metalvæg er nok til at counter dem. Jeg mener, at de sådan kan snige sig rundt om det, ved jeg ikke, om de kan, men... Tvivl lidt på det. Og 3, 2, 1, good pump. Yes. Vi køber sgu sådan der. Så har vi. Nu er der en mere her. Okay. Yep. Super. Prediction. Slet ikke close. Not at all. Jeg troede, du var min væg stadig. Jeg hørte, at man kan tage væggen. Jeg tror, han tog den over. Okay. Nej, ikke i dag. Det kan jeg godt mærke. Det jeg laver for dumme ting. Men det er også okay. Vi fik prøvet dem, og umiddelbart synes jeg, at de er okay. Jeg tror nok, efter jeg tænkte i starten, fordi at Batman Rings, de stakkede i 10, at det er også et god mening, hvis de gjorde. Jeg tror, de er lidt mere strong, fordi at det er som... Altså, jeg ved godt, at de der Batman Rings, de er også sådan sprang på impact, men dem her, de sigter lidt stadig over mod spilleren, hvor det er nok lidt mere strong nogle gange, tror jeg. De skader så dårligt, men når jeg har set på Batman Rings, de skader 50, hvilket... Er det for meget? Ja, det var... Jeg tror godt, det går 35, det er passende, for hvis man har 6 stykker, så kan man lige... Hvis man rammer alt, så kan man godt nakke en, men ellers så kan man ikke. Ja, jeg synes, de er okay. De virker ikke alt for strong. Jeg synes jeg i hvert fald ikke. Nu har jeg ikke fået tæsk af dem. Jeg er blevet tæsk af pumps, og folk tager min væg, fordi jeg kan sætte de der dumme væg. Så ja, jeg kan egentlig meget godt lide dem. Jeg er glad for, at mixen ikke er der endnu. Så har man lige et par dage nu til at lige at nyde spillet. Sådan semi i hvert fald. Så ja. Nå, hvis du kunne lide videoen, så må du gerne smide en like, det vil jeg stå pris på, og så må du have en rigtig god dag. Bye bye.